Før vi starter downloads af netlydbøger og netmusik, så skal vi lige have tilsluttet din mp3-afspiller til computeren. Du sætter mp3-afspillerens medfølgende USB-stik i computeren og venter lidt. Så dukker denne dialogboks op. Her kan du se Windows Media Player logoet, hvor der står "Synkronisere digitale mediefiler til denne enhed". Du markerer den og trykker OK. I det valgte eksempel er det mp3-afspilleren fra Creative, der skal synkroniseres til medieplayeren. Du kan eventuelt have en helt anden mp3-afspiller, men fremgangsmåden er den samme. Så nu er det bare at følge dialogboksenes vejledning trin for trin. Efter du har fulgt vejledningen i tilslutning af din mp3-afspiller, ja, så vil du se den dukke op i højre side af medieplayeren, og nu er du klar til downloads. Præcis denne arbejdsgang skal du kun gennemføre én gang på din egen computer, for næste gang du tilslutter din mp3-afspiller, så kan systemet nemlig genkende afspilleren. God fornøjelse med downloads.